Jeg er ikke ligeglad med, om I kan lide det. Det betyder alt. Desværre. Det inficerer hele processen. For der er ikke nogen følelser, der er for store eller for grimme. Ikke nogen, der er forbudte. Jeg er ikke ligeglad med, om I kan lide det. Det betyder alt. Desværre. Det blander sig med den stemme, der fortæller dig, hvad du skal lave. Stemmen indefra. Sindet skal bestemme alene. Jeg er ikke ligeglad med, om I kan lide det. Det betyder alt. Derfor isolerer jeg. Man må slå den behagsyn ihjel. Ikke et ben til jorden. For sandheden, den er, At der ikke er nok procent Af folk, som forstår konsekvensen. af, hvis man ikke svarer. hvis man ikke svarer. Hvis man ikke svarer, Hvis man ikke svarer hvad?